Nanoteknologi ser vi jo som endnu et værktøj i værktøjskassen. Vores opfindelse er, at vi har fundet en metode, hvor vi kan gøre vinduer selvrensende. Vi går ind og hæfter nogle nanopartikler til en glasoverflade, og så ved hjælp af solen og regnen holder de sig så selvrensende. Nanoteknologi ser vi jo som endnu et værktøj i værktøjskassen. Altså det er jo, at vi nu har mulighed for at gå ned og se i nanoskala meget små ting, og det kan man blandt andet bruge til at lave selvrensende vinduer. Selve magien er, at partiklerne, når de får sol, så bliver de i stand til at nedbryde organisk materiale. Og udover det, ved at de får solen, så gør de også, at man kan lave en vandfilm på glasruden, og derved trække snavset af vinduerne. Det betyder, at det bliver meget nemmere. Man kan holde sine vinduer renere med en meget mindre indsats. Man behøver ikke gå ud og vaske vinduerne hver måned. Ja, hvis bare man har lidt fantasi, så de her selvrensende principper vil man kunne bruge mange steder, blandt andet med antibakterielle anvendelser, som f.eks. være forlagt inden for hospitalet, eller slagterier eller i køkkener.